Hej så alle sammen, nu vil jeg bare lige vise jer min sæbepapirkunst. Den her har jeg lavet. Den her. Den her. Den her. Og den her synes jeg selv er rigtig flot. Denne her har jeg lavet med sæbepapirkunst, hvor jeg har pustet til bobler. Men så har jeg lavet noget vandfarve, og så er der kommet noget sæbe i, og så har jeg pustet bobler, og så ser det sådan her ud. Og den her synes jeg selv er rigtig flot, og jeg har gjort det på samme måde som den anden jeg viste jer. Der har jeg også pustet til sæbe. Jeg har bare ikke pustet så hårdt, og nu ser det sådan her ud. Denne her har jeg også lavet på samme måde med sæbepapirkunst. Den her. Den her. Så kommer den her flotte kunst, jeg har lavet. Og den har jeg lavet igennem plastikposer, hvor der er klippet nogle køkkenruller, tomme køkkenruller ud. Og så har jeg så har de gjort en plastikpose klar, og så har jeg dubet maling på et stykke papir og puttet masse glimmer på over det hele, og så ser det sådan her ud. Og det samme har jeg også gjort med den her. Og så har jeg også lavet den her, hvor jeg har dubbet med, eller taget nogle forskellige klatter maling på forskellige farver, og så har jeg så lagt den sammen, og så åbnet den op, og så blev den sådan her. Så har jeg gjort det her med en spartel, hvor jeg har taget med nogle forskellige malinger, klattet det ud på et stykke papir, klattet det ud på et hvidt stykke papir, og klattet det ud, strækket det ud med en spartel, så alle farverne de bliver blandet sammen, så det ser sådan her ud. Og der har jeg også gjort med den her. Der har jeg også gjort det samme, som jeg har fortalt jer. Så. Og så kommer den her. Der har jeg pustet til sæbe igen, hvor jeg har pustet
nogle forskellige farver. Der har jeg puttet vandfarve op i en kop med noget sæbemiddel i, og så har jeg draget sugerøret. Så har jeg draget sæben rundt og vand, sæbe rundt og farve rundt med et sugerør. Og så har jeg så pustet til det blev skum, og så har jeg pustet op, så det blev bobler. Så ser det sådan her ud, som jeg har vist jer. Og denne her, den synes jeg er sindssygt flot. Det var alt, hvad jeg havde her i videoen.